Det ser godt ud nu. Det var længe, inden vi kan få provisionerne. Så trækkes snørene. Og så trækkes snørene. Det er en lille smule roligere her, så vi lige får alle sammen her på følges med. Så sætter vi start til, så bliver vi i gang. Forskning. Yderbane. Bagsnår. Inderbane. Ja. Nu. Så er starten med til dagens fjerde. Kampstart fra nummer 1, fandt to ude i banen. God start for fire rækker fra to. Følgelse nummer 3, Ben Blissett, der er også kommet godt afsted ind af banen til Chilta. Og tillægsvolverne 5, Anemona, Vellinge er sammen med udvendt i 7, Kong Arthur. Ind af banen 6, to good to be true. Bagud ser vi 8, Nana slutter sammen med 9, Julius 2. Foran ser vi nummer 2, Prins 2, vi så en kort galop fra 2, nummer 4, Rikke fra 2. Så ser det ud til 3, 5 blæs, sæt, så går hele frem i kødet på det førende. 3, 5 blæs, sæt, tager lige en lille rygrejse, hvem sidder jo tredje der. Eller opfølges på Kong Arthur, hvor der er føringsskiftet foran, og med et lille øjeblik kunne det godt se ud til. 3, 5 blæs, sæt, går frem og overtager kommandoen ned ad skovsiden. Overtager for 2, 5, 2. Rikke for 2 overpas. Ser ud, så så vi en kort gør op for 2, prins 1, prins 2. 2 tiltager også i problemer lidt derovre, men det er 3, Ben Blasek. Camilla German Jensen er skovsøren i en fin føring, mens 4 rækker for 2 tager en position nu. 1, prins 2 er på tredjepladsen bagud, forsøger det at komme op i rigtig god fart også. Men det foran skyldes der også god fart. 2 heste fjerner sig en lille smule. 3 Ben Blasek sammen med 4 Rikke fra 2. Camilla German Jensen og Signe Skjørthoff der i solgjernet. 8 Nana med et af toptillæggene. Han griber rigtig godt bagud og skylder god fart nu. Prøv at bemærke til 8 Nana. Vi så kort galopp på 6. 2 good to be true. Men foran er det fortsat 3 Ben Blasek, den udbygger jo faktisk sit forspring lige i øjeblikket. Forspring er ned til 4 Rikke fra 2, der kan dele op, men jeg er sikker på det. Prins 2, 3. pladsen, Nana overtager 4. pladsen og skyder kanonen fart i øjeblikket. Prøv at se nummer 8, Nana bagud i høj fart, den kommer godt. Men foran 3 Ben Blasek kommer op i ryggen en gang til faktisk 4 Rikke fra 2. 2 heste er klar til at skabe klins med hinanden inden for at flytte flibane. 3 Ben Blasek, den angrebet nu er nummer 4 Rikke fra 2. Lad os se om den har en vækse mere sparet. Rikke fra 2 går helt frem til nummer 3 Ben Blasek. Bagud ser vi også en anden komme i god fart. Ben Blasek fortsat i fronten. 4 Rikke fra 2. Så ser vi 8 en anden. De 3 heste skal afgøre 4 løb imellem sig. Den trækker fortsat i en af banen 3 Ben Blasek med Camilla Jensen. 3 Ben Blasek, den lader sig ikke sådan i overgive, selvom den arbejder godt 4 Rikke fra 2. Rikke fra 2 helt frem nu og i klins med den. En anden arbejder fortsat også fint. Men det er fortsat i fronten 3 Ben Blasek. Rikke fra 2 vil kort gøre op Ben Blasek. Den afgør løbet til sin fordel Camilla Germann Jensen. Den når det ikke frem til det. Camilla Jensen og nummer 3 Ben Blasek. Først på rådet frem for 4 Rikke fra 2, og kanonafslutning på 8 Nana,
den Tiltagepladsen. Tre, fire, otte, en over modstegn. Hans to fra fjerdepladsen, hans en lille to fra femte. Så vil syv kong Arthur, dermed fem anemoner og kvindinge. Ude i banen 6 til 8, så vi kan udvare akkurat to spilser.